Min erfaring ved at undervise i enagrammet i mange år er, at når mennesker lærer værktøjet at kende, så får de nogle langt bedre relationer til andre mennesker. De får nogle færre konflikter, de får nogle værktøjer til at kunne kommunikere mere smidigt til gavn for os alle. På enagramkurset, som består af 2 moduler i alt 3 dage, vil du, inden du skal møde op på kursus, skulle gennemføre en persontype-test. Grunden til, at vi gerne vil have, at du laver testen inden selve kurset, er, at vi vil gerne have dig til at svare så ærligt og uvidende som overhovedet muligt, så du ikke ryger i den grøft, der hedder, sådan her kunne jeg faktisk godt tænke mig at være, i stedet for, hvordan du rent faktisk er. Kurset består af en del teori, hvor vi selvfølgelig gennemgår typerne fra flere vinkler, men kurset består også af en masse praktiske øvelser og noget personlig sparring af netop din personlighed og din medkursisters personlighed. Det vil sige, at når du er færdig med kurset, så vil du have en helt klar indikation af, hvad du kan arbejde med fremadrettet, så du bliver den bedste version af dig. Når du kommer hjem fra enagramkursus, vil din arbejdsgiver og dine øvrige relationer opleve, at de har fået en mere ressourcefuld kollega. Du vil være blevet bedre til at kommunikere, du vil have mere tolerance for forskellighed, og du vil have et langt større overskud i dagligdagen. Det er til gavn for såvel dig selv, men i særdeleshed også den virksomhed, du kommer fra. Rigtig mange af mine kurser og uddannelser starter jeg faktisk med at sige til folk, om de er klar over, at de blev ansat på deres faglighed, men at de desværre bliver fyret på deres personlighed. Det er bestemt ikke alle mennesker, der bryder sig om at høre den sætning, men det giver rigtig god mening, når man forstår, hvor meget personlig udvikling egentlig kan gavne en virksomheds bundlinje, og altså ikke bare er hold i hånd og røgelsespennen. Så velkommen til.